Tjenesten har været med på optagelserne til nogle af landets mest kendte reklameslogans. Okay, nu skal du høre. Det slogan, vi skal indspille, det er McDonald's, og det hedder I'm loving it. Er du med på den? Det er helt klart. Jeg har nærmest levet af McDonald's her den sidste måned. Nå, jamen, så er du den rette. Værsgo. McDonald's? Jeg bliver tyk af det her. Nej, det er I'm loving it. Okay, sorry. Jeg mistede den lige. Den smuttede for mig. Men, Ja, okay. Værsgo. McDonald's? Dit kolesteroltal stiger til uanet højt. Nej, sorry. Undskyld. Ja. Tag det roligt. Det er ikke så svært. Det er McDonald's. I'm loving it. Værsgo. McDonald's? Min sexlyst er væk. Nej, hvad var det? Hvad var det? Hvor kom det fra? Ja, prøv igen. Værsgo. McDonald's? Det er jo slet ikke varmt. Det er jo helt vanvittigt, det. Jeg slet ikke, hvad der sker. Det går ikke rigtigt. Tag det roligt. Værsgo. McDonald's? Det smager ikke rigtig af noget. Ja, det skal du altså ikke rigtig sige. Det er jo ikke rigtigt. Ja, det ved jeg ikke. Det kan sgu diskuteres.